Hej alle sammen, og velkommen tilbage. I dag er det den 24. oktober, så vi er rigtig gået ind i efteråret, og det er rigtig blevet hyggeligt, når man sidder og strikker nu. Det er også blevet lidt koldt. Ja, så kan man jo lidt tæt på at varme sig med sit strik. Det er bedre end om sommeren, når man så sidder og kampsveder. Ja, lige præcis. Vi snakkede lige om, at vi lige vil starte med at vise, hvad vi havde købt, fordi at vi i dag har været i Mayflower ude i Brønderslev. Det ligger jo ikke så langt væk fra os, Mayflower. Så der var vi lige ude en tur, fordi jeg lige skulle have tegnet en tatovering op. Så det passede lige med, at vi var i Brønderslev. Ja, så skulle vi lige hen i Grænbutikken. Ja, vi skulle faktisk ikke have nogen af os. Og en strikkepind. Ja, men det var ikke livsnødvendigt. Nå, det synes jeg nu altid der. Men hvis vi starter med pindene, så kan jeg i hvert fald vise, at jeg har købt et sæt Knitpro her i 3 mm. Og det har jeg simpelthen fordi, at jeg synes, der er nogle opskrifter, hvor man skal bruge en 3 mm. Der har jeg den kun i en, eller det troede jeg havde i en metalpind, men det har jeg faktisk slet heller ikke. Så jeg har ikke en 3 mm, og så kan jeg putte den her på min rundpind, og det synes jeg, det var lidt rart. Og så var der 30% på dem, så det var et kup. Ja, så skræfter lige en lille smule her, hvis jeg skal finde noget, jeg har købt. Ja, jeg købte nogle magen til Karoline, for jeg har heller ikke dem, så der er ikke så meget at sige. Og så købte jeg 4,5, fordi enten så har jeg et projekt, jeg ikke kan huske at få væk, eller så er der nogen, der spiser min strikkepinde uden blå luft. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der skete, men 4,5, den er bare væk fra mig. Og det går jo ikke. Så jeg var nødt til at købe dem igen. Om jeg gerne finder et jern, tager jeg 2. Ja. Yeah. Det går nok endda. Man strikker jo sådan okay tit på pinden 4,5, synes jeg. Ja. Lidt deromkring. Jeg købte så også et par... Var der noget mere, du vil sige, inden jeg snakker videre? Eller har du glemt? Ja, men det var faktisk fordi, at jeg købte også de her strikkepinde den anden dag. Jeg skal holde hånden bagved, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om man kan se. Det er ikke Knitpros. Det var, hvad var de hed? Pony. Nå ja, det er en ponypind. Eller pony måske. Men ja. Vi siger pony. Ja. Strømpepinden 2,5. De er meget skarpe. Altså, de er noget mere skarpe end Knitpros. Ja. Det kan du jo så også vise med din strømpepinde, du har købt derude i dag. Jeg har købt... Kunne du prøve at pille en ud, så man kunne se forskellen? Ja, lidt, så vil jeg gerne. Men en 2,5 pind fra Knitpro 15 mm. Nej, centimeter, ikke mm. De ser sådan noget. I fleste kender det nok. Jeg prøver lige at tage en ud til dig, så du kan vise det. Sådan her. Man kan også se det helt blød. Prøv at holde hånden bagved og sætte den ned. At mor er så mere skarp i det. Men de er så også lidt dyrere, de der pony nogle. De her pony, de er lidt dyre. Men det er simpelthen så skønt, når maskerne er så lille, at de er så spids. Så overvejer jeg faktisk, at man lige skulle have et sæt mere. Det er skønt at have 2 af dem. Ja. Så kan man strikke på 2 strømper. Ja, jeg tænker, nu prøver jeg lige dem her, så ser jeg hvordan. Fordi jeg har købt 4 og 3,5 og så videre 3 og jeg ved ikke hvad, men det bliver bare ikke pænt, når det ikke er på en pind 2,5 på almindelig strømpegarn, synes jeg ikke. Jeg synes i hvert fald ikke, selvom jeg strikker stramt, at det bliver, som jeg gerne vil have det. Så nu købte jeg nogle, så har jeg dem. Så kan man altså købe et ekstra sæt, for eksempel af dem der fra Pony. Ja, Pony. Udover det, så købte jeg sådan 5 nøgler af det her Elba-garn. Det er noget af deres nye garn. Det er følgetråd. Ja, det er Brushed Suri Alpaca. Det her det er farven 27, og det er 68% alpaca, og så 32% polyamid. Men selvom det ikke er sådan 100% silkemohair eller et eller andet, så er det altså virkelig, virkelig blødt og lækkert. Så jeg vil faktisk anbefale jer, at hvis I kommer i nærheden af det, så prøv at gå hen og mærke på det, fordi det er faktisk rigtig lækkert, og det er også rigtig pænt, når det er strikket op.
Og det var der nemlig også 30% på, og jeg mangler det til en alpaka-tråd, som jeg købte på Fanø. Og det kunne jeg altså ikke lade være med at købe, selvom jeg ikke skulle købe mere garn. Fordi 30%, hvor tit er det lige, man får det. Det er ikke så tit. Så jeg kommer til at købe det med ind til garn, bare i nogle andre farver. Jeg har så valgt de her 3 farver. Ja. Den her ved jeg, hvad jeg bruger til nu, eller skal til at bruge til. De her 2 er jeg ikke helt sikker på endnu, men jeg synes... Den der var måske til dit håndfarve, var det ikke? Ja, jo, hvis det passer dig til. Ja. Det ved jeg ikke endnu, så det er sådan en sats med det her. Men om ikke andet, så har jeg i hvert fald brug for dem, er jeg sikker på. Og hvad med numrene på dem? Den her, det er nummer 3. Ja. Og den her, det er nummer 5. Og den grønne her, den er nummer 19. Og den grønne, det er også en, du vil sætte sammen med din alpaka fra Fanø. Ja. Ja. Men det er virkelig lækkert det her, og det er ikke særlig dyrt. Altså uden procenter koster det 39 kroner ved Mayflower. Så altså, det er jo en pris, alle har råd til at betale. Pris. Og til en Cumulus Oneck, der skal man faktisk kun bruge 5. Men vi har valgt at købe 6, fordi så kan man også lave blusen lidt længere, hvis det er det. Ja. I hvert fald lige til den størrelse, vi skal strikke efter. Ja, det kommer an på, hvor stor man er jo. Ja. Ja. Yes. Jamen, og forresten, hvis der er nogen nyt at se med, så hedder jeg Karoline. Jeg er 22 år gammel, og det er min mor, der sidder her ved siden af. Ja, jeg bliver så 50 her lige om lidt. Hvem tæller? Ja. Ja. Og du hedder Jeanette. Og jeg hedder Jeanette. Ja. Ja. Men skal vi gå videre med det, vi har købt? Ja, du har ikke mere at fortælle om det selv. Nej, så interessant er jeg nok heller ikke. Nej. Det eneste, jeg har at fortælle, hvis man sådan lige skulle tage lidt af det private, eller sådan personligt, eller hvad man siger, det er, at jeg er ved at skrive bachelor, og den skal aflevere den 19. december. Og så er jeg forhåbentlig færdigudlært som lærer her til januar. Så ja, lige nu så går tiden med det. Og lidt strikning, lidt lave en kort, og ja, tiden går stærkt. Flyver afsted. Ja. Ja. Men lad os komme i gang, det synes jeg. Ja, men vi er jo sådan set i gang, men vi skal lige have vist det sidste, vi har købt. Synes jeg da lige. Har vi købt mere? Ja, det har vi. Og du tager lige den bag ved dig også. Nå ja. Det havde jeg jo sådan set. Det var derfor, jeg stillet den her. Det var faktisk noget... Se lige, hvad vi har købt. 2 nye strikketasker. Med lugt af pony. Ja. Vi er helt vilde med pony lige pludselig. Det kan være, det er vores strikke-podcast navn. Det er pony-podcasten. Ej, den er virkelig smart, den her. Den er lavet i sådan noget, jeg vil tro, det er noget halmværk. Det er også derfor, vi siger, at den lugter pony, fordi den lugter altså lidt af hest. Men det er charmen ved det. Der er ned i. Ja, sådan, hvor man kan lukke den i hver side. I hver side, så gør man bare lige, må jeg lige få viklet mine ind. Men whoopsie. Og så er det pakket hjem. Så har man nemlig ikke nogen, der snupser ens garn. Det er der nok heller ikke nogen, der gider alligevel. Men, og så falder det nemlig ikke ud af, og det er nemlig mega smart, fordi jeg er tit sådan en, der lige kan miste et eller andet. Og jeg har fået den i den her virkelig skønne multifarve. Ja, og min er bare lyseblå, tror jeg den er. Er den ikke det? Grå, lyse, et eller andet, blå, grøn, et eller andet. Blågrå. Ja. Den er i hvert fald vildt flot, synes og, jeg. Dem har vi købt ved Holmberg Handel, og det er en garnbutik, der ligger her i Hjørring, ude på Vandværksvej, hvis man kender til det. Og ellers så har de også en hjemmeside, man kan gå ind på, og jeg tror, hvad var det, de kostede? Var det... Ej, det kan jeg virkelig ikke huske. Det var ikke ret meget. 100 og et eller andet, eller hvad? 159, føler jeg nærmest, det var. Ej, det tør jeg slet ikke sige mig. Eller 199 eller et eller andet. Det tror jeg, det var der omkring. De var i hvert fald virkelig billige i forhold til, hvor lækker en taske det er. Selvfølgelig, duften er lidt sjov, fordi det er lavet af halm, men jeg ved ikke, hvis nu man sådan hænger den udenfor i noget vind eller et eller andet, om det måske sådan tager lidt af. Men for mig er det ikke et problem, fordi det strikketøj, jeg alligevel har med, det bliver altid vasket, når jeg har strikket det. Så hvis det har
en lille snart af det hjem. En lille lugt af pony. Så forsvinder det under vask, og så er det altså virkelig ingen problem. Nej. Så. Og det må være det sidste køb, jeg har at vise i dag, og den lugter bestemt ikke af pony. Nej, nok mere bare leder. Ja. Jeg har købt mig sådan en mod, eller mood, eller hvad I kalder den, taske. Mm. Og kan du huske, version det var den der, fordi du havde først kigget på en... Det er den almindelige, altså jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men størrelsesmæssigt er den taske, den jeg havde set på, jeg ville have haft, som jeg også troede var taskestørrelse. Det var nærmest en rejsetask. Ja. Den var virkelig stor, men jeg kan faktisk ikke huske. Står der noget der? Den hedder Zara. Zara? Ja. Og det var en Laura, du havde kigget på, tror jeg. Ja, og så er der så... Nå, så er sådan lige en brille her. Så er der så nogle rum herinde i. Og i den anden side er der sådan en lynlåsrum også. Virkelig lækker, og jeg bruger den også til hverdag-agtig. Og så er den her med. Så kunne man hænge den her fast inde i tasken, hvis man vil, men jeg har bare valgt at gøre sådan her. Ja. Og den gav jeg 1200 for. Ja. Men det tror jeg bare er prisen på dem. Ja. Men det er i hvert fald også en strikketaske, jeg har købt mig. Jeg bruger den også til hverdag. Ja. Indimellem. Den er også rigtig, rigtig flot. Ja. Så har jeg vist ikke købt med i denne omgang, tror jeg ikke. Nej. Nej. Skal vi gå til færdigt strik, så kan du starte med at vise det. Jeg kan jo starte med at tage det på, hvis det er det. Ja. Hov, nu er jeg for vildt. Ja, jeg har jo strikket en nissehue. I den strikklub, vi går i, har vi alle sammen blevet enige om, at vi skal holde en julefrokost. Og så har vi alle sammen købt det samme garn. Eller nej, det har vi ikke. Vi har købt noget man til hinanden. En nøgle hvid og 2 nøgler rød. Hvad er det hedder, det garn? Easycare Merino fra Mayflower. Ja. Og så skulle vi så finde på, hvordan en nissehue skulle se ud. Ding, ding. Og min, den kommer så til at se sådan der ud. Jeg fandt en opskrift til mig og mor. Ja. Og så fandt jeg en anden opskrift. Og så den ene opskrift kostede... Har vi taget lidt fra den ene og lidt fra den anden? Altså selve, selve, altså huen her, det er Mayflowers egen gratis opskrift dertil. Ja. Og så det her stykke, der er hernede, det er jo sådan set bare et billede. Jamen, det var en opskrift, men vi ville ikke købe den for kun at låne det her. Så der kiggede vi bare på billedet, hvordan det var gjort. Eller... Der er så kun sådan en enkelt ved det her. Der er sådan, eller det vil sige 2 baner. Jeg har lavet en ekstra bane, fordi jeg synes, det var pænere. Men det kan man jo gøre, som man vil. Men ja. Så sådan lidt en freestyle en. Mm-hmm. Lidt for noget ene og lidt for noget andet-agtigt. Ja. Men den skal jeg på til julefrokost. Enormt flot. Det har jeg over det hele nu. Ja. Ja. Så er det bare dig igen. Jeg har sjovt nok ikke noget færdigt. Det skal lige siges, at en af grundene til, for eksempel, jeg ikke er blevet færdig, ikke fordi at jeg nødvendigvis skal vise noget, der er færdigt, men det er fordi, at ude ved den strikkeklub, hvor vi går i, der var vi blevet spurgt, om vi ville hjælpe med nogle strikkeprøver. Så vi har brugt en del timer på at lave nogle strikkeprøver. Mange ud timer. af... Det har vi ikke engang vist, men der ligger et nøgle her, jeg lige kan låne. Men ud af det her vikingegarn, Nordlys, så fik vi alle sammen 4 nøgler med hver. Nu er min ring også i hvert fald. 4 nøgler med hjem hver, og så skulle vi komme med dem ugen. Nej, det var ikke helt ugen efter, det var 14 dage efter. 14 dage efter. Ja. 4 lapper, sådan nogle, de skulle være, hvor mange masker? 50 masker. Ja. Ja, så det tog lige lidt tid, fordi det var på pind 2,5 og på pind 3. Ja. Så dem har vi fået færdige, men dem har vi ikke taget med her, fordi det var ikke noget... Så det var opstrik til butikken. Ja. Hun spurgte, og så sagde vi, ja, vi vil gerne hjælpe. De kunne ellers være rigtig flotte at vise, fordi de er faktisk sindssygt flotte, de der garner der. Men det kan være, at vi en dag kan filme. Men det var også ude i vores strikklub, som er ude i Håndbagen. Ja, men det kan være, at vi en dag kan filme derude, hvor de hænger, hvor hun har fået dem sat op, hvis I har lyst til at se det.
Ja. Det er i hvert fald noget rigtig flot garn. Strømpegarn. Ja, bestemt. Ja, når nu siger det med strømper, så har jeg strikket hedder det Sunday sok? Ja. Ja, for Petit Knit. Altså, jeg har også strikket 2, altså et par. Men det blev sådan her. Ja, det ser jo åndssvagt ud, fordi den går ind der. Men det var bare lidt for at vise, hvor lange de egentlig er. Mega lækre. Men dem har jeg strikket, og tænker, jeg godt kunne tænke mig at bruge dem i en gummistøvle her om vinteren. Det kunne være lækkert. Ja. Så det skal jeg til at bruge dem til. Mm. Det var også en ting, jeg har fået færdig. Skal jeg vise dem her, mens vi er ved det, eller skal jeg vente? Du kan bare vente, fordi jeg har nogle flere af dem. Nå, ja, undskyld. Ja, jamen jeg har også, jeg har så ikke lige hæftet nogle ender, men strikket, det vil så sige kun én. Jeg er ikke færdig med den anden, men det er fordi, jeg er blevet lidt i tvivl om min Decent Beige, om jeg skal travle den her op. Det har jeg ikke lige bestemt mig for endnu. Fordi at hernede, hvor jeg har lavet hælen, der er jeg kommet til at samle op i 2 forkerte masker. Det ødelægger lidt udseendet. Og på den anden side, så er der sket et eller andet heroppe ved vristen. Så det har jeg ikke, altså jeg vil gerne have dem lavet perfekte. Men jeg ved også godt, at det jeg har lavet den til, det er også igen, som mor siger, i et par støvler eller gummistøvler. Og så er det jo egentlig kun det her, der sådan synes, men jeg tror bare, jeg ville blive mest tilfreds med mig selv, hvis jeg havde lavet dem sådan 100% som jeg det skal være. Ja, men altså, det er nogle fine strømper og fint mønster og sådan noget, men de ligger lige en tænker, fordi den er jo ikke ubrugelig. Den er her jo. Ja. Men den er jo ikke som jeg er tilfreds med. Og det var som sagt i det der Perfect garn for Sandnes, og min er i farven 2572. Og jeg kan ikke huske en farve eller nummer. Nej, det sagde vi også i sidste podcast. Okay. Men i hvert fald lækkert strømpegarn. Nu må vi se, om jeg laver den om, eller hvad jeg gør. Det hører I nok om. Men I ser dem i hvert fald ikke, før jeg er 100% færdig med dem igen. Nej. Og jeg har faktisk også en anden strømpe, jeg har lavet tåen færdig på, men den har jeg ikke taget med. For der mangler også en makker. Så den ser jeg også, når makkeren er færdig. Yeah. Jeg laver kun halvstrømper. Ja, jamen så er jeg blevet færdig med sådan en her. Sådan en lille hullet en. Ja, med strik på en pille 12. Med store maskebilleder, eller maskebillede i hvert fald. Ja. Er det ud fra en opskrift, eller er det egen? Det er... Ja, det er ud fra en opskrift. Ja, og den er lavet... den hedder Sort Sweater, hedder opskriften, og det er ude fra den her bog. Det er en eller anden bog, som jeg købte ud ved Holmberg også. Jamen, der er ikke så meget at sige om den, anden den hedder Sort Sweater. Og den er strikket i noget restgarn, jeg havde til at ligge. Plus jeg har koordineret det sammen med sådan en albatråd, bare i skrigende orangeagtig farve. Men det er samme tråd. Så det er sådan set det. Ja. Jeg lavede engang en kjole. Strikker en kjole i den garntråd. Nej, hvad hedder sådan noget? I den her uden følgetråden. Uden det alba. Og så var der noget tilbage, så tænkte jeg, hvad skal jeg lave? Så købte jeg en følgetråd, så lavede jeg den her trøje. Ja. Så den er også blevet færdig. Yes, og nu hvor vi så lige er ved, at hun jo ikke lige har garnet med og vise og kan huske, hvad det hedder, så vil jeg lige vise dig, jeg har fået smør i det. Eller træde i det hedder det, ikke smør i det. Smør den ud. Jeg har lavet den her til min mor. Og også til mig selv for den sags skyld. Jeanettes strikkedagbog. Ja.
Og, fordi jeg ikke har styr på hverken det ene eller det andet. Ja, og der har jeg bare dekoreret den lidt med lidt forskelligt, og sat en lille sløjfe på. Men det der er planen, min derhjemme, som jeg jo selvfølgelig har glemt i dag, så det er jo også flot, så jeg kan slet ikke sige noget nærmest. Men det der er planen, det er heri, der kommer vi til at skrive vores projekter. Når man går i gang, så skriver man ned, hvad for et projekt man starter på. Så skriver man, hvor mange nøgler man har købt til det, hvad farven hedder, og hvor mange nøgler man har brugt, når man er færdig, og hvad opskriften hedder. Fordi, og et eller andet. Ja, og så jeg har i hvert fald sat en tråd ind selv, fordi så kan vi vise den, eller ikke vise, men vi kan i hvert fald fortælle, og vi har det, og så er der lidt mere struktur på. Det synes jeg er lidt mere rart, når jeg siger i hvert fald podcast. Ej, det kan jeg ikke sige lige nu. Podcast. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er så fint, Karoline. Podcast. Ja, tak. At der er lidt mere styr på, hvad det er, der er brugt og så videre. Så for næste afsnit, så vil det altså være en ting, vi har gjort for jeres skyld og for vores egen skyld. Så er det lidt nemmere. Ja, det går ellers rigtig godt, kan jeg se. Du har ikke fået udfyldt noget, men det kommer nok. Ja. Men du har fået noget mere færdigt. Ja. Det er nok derfor, hun ikke har tid til at skrive bogen. Det er, fordi hun strikker så. Det er, fordi jeg lader den ligge til dig. Du skriver pænere end mig. Nej. Så nu skal du til at udfylde den, inden du skal hjem. Det vidste hun bare ikke. Det kommer ikke til at ske. Jeg låser døren. Ja, så har jeg lavet en trøje mere. Ja, virkelig flot. Ja. Og det er en kumbelus. Er ikke det, den hedder? Jo. Ja. Med O-neck. Ja. Og den er strikket i... Ja, og den er så strikket i duet for Mayflower. Farve nummer 11. Det er den her. Brændte. Orange, eller hvad man kalder den. Rødbrun. Nej, det ved jeg ikke, hvad den hedder. Måske. Ja, rust, ja. Det var godt. Sammen med en følgetråd af det her. Og ærligt talt, så kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Nabi? Nej. Jeg vil have, det skal hedde noget Navia, eller Nabia, eller et eller andet. Jeg kan faktisk ikke huske det. Nej, men det er også fra Mayflower. Nej. Jeg tror ikke, den er fra Mayflower, den Jeg tror altså, den er fra Navia. Nå, jeg ved godt, hvad den hedder det. Nej, altså den er derfra. Ja, er derfra. Men det var sådan en rust. Jeg kan ikke sige farven, fordi jeg kan ikke engang huske, hvad det er. Jeg kan ikke lige finde den der banderole. Det er jo det der med, at jeg ikke har styr på noget. Som vi kan skrive i bogen. Det er det, hun har styr på næste gang, så det er ikke en grund til at tænke på. Den er blevet skide flot, synes jeg. Helt vildt. Jeg er mega glad for den. Så tror jeg ikke, jeg har mere... Jo, så har jeg selvfølgelig mit pulverwear, det er ikke engang fortalt. Nej, det er... Jeg har jo min vest på. Ja. Den er jeg også rigtig glad for. At jeg strikkede den om. Og det blev til en, jeg kunne passe. Men det var også et drops tweet, som du havde strikket den der skrigende orange i. Eller skrigende er den jo egentlig heller ikke. Men den her, hvor det var restgarn, det var der soft tweet. Og så det har du del med fået mange trøjer ud af det der. Ja. Det er helt vildt. Nå, jamen så kunne jeg komme på banen. Det var også rart. At man kunne komme til for succes. Ja. Jeg er gået i gang med nogle vanter. Nu skal jeg lige alle hundehår. Fordi at min hund åbenbart har lagt oven i dem. Tada! Se nu der. I Lonely Sock Ladies garn. Og banderolen. Den ligger ikke her. Den ligger i min anden taske, tror jeg. Det kan jeg ikke forstå. Du har jo styr på det altid. Ja. Det er godt med dig. Det så banderole, Else. Nemlig her den var. Mig kan du ikke komme og sige noget til. Nej. Det er Casual Friday socks. Nej, de hedder bare Casual Friday, ikke noget med socks. Men det er noget merino-uld, superwash og nylon, så det er strømpegarn. Men det er simpelthen... Nu kan I lige prøve at se den på.
Den mega flot. Mega flot. Du er virkelig sej. Tak. Og jeg fik faktisk at vide af Lona, at hun synes, jeg skulle strikke den ud fra Bryggerstrik. Men der var så mange gratis opskrifter på Venter, at jeg nærmest synes, det er måske også lidt, ja, det ved jeg ikke. Men jeg synes 45 kroner var mange penge for en opskrift, når der var så mange gratis opskrifter. Og det sådan set kun var det her op, jeg ikke vidste, hvordan var lavet. Men så fik jeg kigget nærmere på Vanten på et Instagram-billede, og kunne jo bare se, at de har skiftet tråd her. Og så synes jeg, at jo, så var det selvfølgelig noget med størrelsen og sådan noget. Men jeg synes faktisk, at den her, den passer rigtig fint alligevel. Selvfølgelig skal man støtte designere, det er jeg med på. Men som studerende, så går jeg altså bare heller ikke ud og køber alle de opskrifter, jeg lige ønsker mig. Det vælger jeg lidt med omhu. Så hvis jeg kan bikse noget sammen selv, så gør jeg det altså. Så det har jeg altså gjort. Og nu er jeg så ved at lave indtagninger til fingerspidserne. Men der er noget, der undrer mig lidt. Og det er derfor, jeg ikke lige har strikket videre på den. Men det er fordi, jeg gør det helt efter opskriften. Men herude, hvor jeg laver drejet, der bliver den lidt sjovere, end den bliver herover. Der ligger den rigtig pænt. Men det skal jeg lige have prøvet at kigge på nærmere. For jeg synes også, det ser sådan ud på den opskrift, jeg følger, at det også ser sådan ud der, men jeg tænker, at der må man kunne lave noget, så det ikke ser sådan ud. Men i hvert fald, et styks Vante er snart færdig, og jeg glæder mig til at bruge dem, og de passer bare perfekt til min hue, jeg har fra Mads Nørgaard. Den er sådan i den der farve her. Ja. For ellers så havde jeg også strikket en hue med en til. Men den passer hertil. Og det er de her 2 farver. Mega lækkert. Glad. Så skal jeg vise noget mere, eller? Det kan du bare gøre. Det synes jeg da. Ja. Så skal jeg lige finde hoved og hale i det her. Somewhere. Men jeg er jo ved at strikke min Cumulus bluse. Og har også fået lavet min I-cord kant. Den er så lavet, altså det er en ret stor I-cord kant. Og den er ret chunky, fordi jeg ikke har skiftet pind. Jeg skulle have skiftet fra en... jeg skulle have skiftet en halv pindstørrelse ned. Men det gjorde jeg ikke. Så den er blevet lidt chunky. Men jeg synes det er fedt, fordi at selve det her, det bliver ret chunky, fordi det er så... det er jo totrådet, så det er jo en tyk trøje også. Og så er jeg gået i gang med et lille ærme herude. Jeg er ikke kommet så langt, men i hvert fald, så er jeg blevet færdig med kroppen. Og mangler jeg nogle ærmer, og så bare lige en I-cord kant her. Og jeg synes bare, den her sammensætning her, den er blevet monsterflot. Så den er jeg nok snart færdig med. Og jeg glæder mig, til at bruge den. Ja, det kan og den er strikket i duet fra Mayflower. I farve nummer 12. Den så jeg også. Og så er den strikket i ja, det ved jeg ikke om jeg... Det er et eller andet her. I håndfarvegarn. Anita's Worlds håndfarvegarn. Men det her, det er alligevel en farve, hun ikke farver igen. Så at jeg har smidt den runden væk. Det skal nok ikke vinde noget ved. Og derudover så har jeg... der er ikke nogen, der kan bestille den alligevel. Nej, og jeg har også snakket om den i rigtig mange andre afsnit. Så hvis man har lyst til at vide det, så kan man gå ind på de afsnit. Ja. Hvis man er nysgerrig. Fordi det er nemlig mega monsterflot. Ja. Og indtil videre, der har jeg brugt... hvad har jeg tilbage her? Cirka et helt nøgle, og så har jeg købt 2 nye. Så indtil videre har jeg cirka brugt 8 nøgler til kroppen af duetten. Og jeg har brugt også i dobbelttråd, så... Og jeg har brugt, ja, nemlig. Og jeg har brugt et fed af Anita's Worlds. Nej, ikke engang et fed. Snart et fed har jeg brugt. Måske et halvt.
Ja. Det var måske lidt dårligt forklaret, men det var sådan lidt, fordi I kan se, at jeg har sådan de her 2 klumper tilbage. Og det var 2... et fed, det var 2 af denne størrelse hernede. Så der er alligevel noget tilbage, udover at jeg har lavet så mange striber. Så er der altså alligevel en del tilbage. Så der er i hvert fald nok til ærmeren. Men jeg købte lige 2 duet mere, fordi at jeg har kun det her tilbage. Ud af 9 nøgler, jeg har købt. Det var nok også en god idé. Ja. Så nu tror jeg i hvert fald, der er nok. Ja. Yes. Vil du vise noget? Ja. Jamen, jeg går i gang med at strikke sokker. Ej, jeg vidste ikke, du var gået i gang med nummer 2. Jo. Wow. Den er begyndt at lave noget held på. Men jeg synes, den held, den blev noget mærkeligt, så den skal vist travles op igen. Ah, det kan jeg godt se, hvad du mener. Ja. Jeg ved da ikke, hvad det er for noget. Men prøv at se, hvis man gør sådan her, så synes jeg altså ikke, det ser skørt ud. Men altså, det skulle være sådan. Så det kan også være, det er rigtigt nok. Men ja. Altså, jeg lavede 2 sådan til tal, hvor den ene har fået lidt hæl ned for neden. Så de er jo ikke færdige endnu. Så dem er jeg ved at strikke. Virkelig, virkelig smukke. Ja, og det er også Lone-garn. Og de hedder faktisk Tractor Ladies Full Pull. Som Lone Sock Lady har lavet der. Ja. De er virkelig flotte. Men jeg synes virkelig, de bliver fede. Det er så fed en farve. Ja. Bestemt. Wow. Wow. Ja. Ja. Og så i min... Ej, du tog lige den samme taske som mig. Ej, gud. Sjovt. Nå, men jeg vil lige vise, at jeg har sat den her på. Fordi at jeg synes, det er vigtigt, at vi støtter op om det. Om knækcancer. Og jeg købte en med til. Jeg skulle også til at sige, at jeg havde også købt en sidste år. Men den satte jeg på en taske, og jeg tror faktisk, jeg har tabt den. Den er også blevet væk, den for sidste år. Den kan jeg tror faktisk, står der ikke knækcancer på den her, så står der støt brysterne på de der armbånd der. Det står der også på den her. Der er knækcancer. Men begge dele er jo... Ja, der er knækcancer. Men jeg synes, den er faktisk en god idé at sætte på en projekttaske. Det ser vildt nuttet ud, synes jeg. Og så en flot. Ja, og så har man lige givet et lille bidrag. I hvert fald. Men det var slet ikke det, vi skulle snakke om. Fordi det, vi skulle snakke om, det var, at jeg er gået i gang med min næsehue. Og den ser mikro ud. Jeg kan altså godt få den her på hovedet. Men det er bare lige fordi, at pinden er ret mikro. Men som I kan se her, så laver jeg dobbeltrib i forhold til min mors. Og det var sådan set, fordi det var egentlig mig, der fandt opskriften og sagde, lad os strikke en ens næsehue. Men jeg synes alligevel også, at det kunne være lidt sjovt, at de ikke var 100% ens, fordi så kom man med lidt forskellige udtryk, og det synes jeg kunne være lidt sjovt. Men jeg har ikke helt fundet ud af, om jeg vil lave den bare... Jeg mener, det er jo så en, hvor det er enkelt med ombukkekant. Ja, Stine altså... Jeg er ombukkekant. Og så ved du ikke, om du vil have din ombukke. Nej, det var... det jeg lige ville til at sige, at jeg ved ikke, om jeg bare skal have den sådan her, fordi at det kan den egentlig også gå som, eller om jeg vil have den ombukket, eller om jeg vil have den bukket op, når jeg har lavet den som sådan en hue. Lidt ligesom hipsterhuen, hvis man har set den. Så derfor har den lige lagt i et par dage, for jeg skal lige tænke over. Faktisk meget pænere din rib, synes jeg. Synes du? Det der, hvor der er 2 i stedet for det bare er 1 her. Men det her ligner jo sådan en rigtig nissehue, synes jeg. Men jeg kan faktisk bedre lide din. Nå. Ja, jeg har strikket min, jeg har ikke tænkt mig at lave den om. Nej, din den er så også mega nutte. Men så kan jeg jo lige vise. Ja. Easy Care Merino. Bummelum. Og den ene er i farven 001, og den her, den er i farven 27. Mega skøn julerød og en hvid. Og 2 nøgler er den røde, og 1 nøgle er den hvide. Og det er sjovt, som vi har snakket om Mayflower i dag, synes jeg. Ja, det har vi godt nok. For jeg har faktisk ikke strikket særlig meget Mayflower før, men det er det, der er blevet til. Ja.
Det må da kun være, fordi vi er glade for det. Ja. Det er i hvert fald gode priser, synes jeg, i forhold til Det var da i hvert fald kvaliteten også. det, vi havde, kan man sige. Nå, så kom påsketasken også frem. Det er da i god tid. Nå, men jeg er også ved at strikke nogle strømper. Nogle ordentlige daf her. Til en Bigfoot, jeg kender. Nej. Ja, han skal have sådan nogle hjemmesokker. Ja. Her er der så noget af en anden. Der er kun kommet til hælen, kan man sige. Jeg skulle måske ikke have, jeg skulle måske lave dem længere. Jeg overvejer at drage dem op. Nej, det gider jeg ikke. Men jeg kan faktisk ikke huske, hvad det garn hedder. Det er helt længe siden, jeg købte det. Nå, endnu en gang. Jeg mindes, at det er Mayflower. For vi købte den, da vi var derude. Mayflower, Bumblebee eller sådan noget. Nej, for det er da meget tykkere end det der. Det er sokkegarn, det her. Ja, det var købt. Ja, det var sådan noget strømpe noget, det der Bumblebee. Det er så tyndt. Nej, men jeg tror bare, det hedder, hvad hedder det? Det hedder bare... Nå, jamen, det var i hvert fald sådan nogle sokker her, jeg har lavet. Nå, vi har lige været inde og søge på det, og sagen er den, at det hed altså Bumblebee. Og jeg tabte igen. Træls at have sådan en påståelig datter. Ja, det er da mere træls, når du har ret. Og den er i farven Aftenhimmel 3005. Ja, det er godt, jeg har... Det er godt, når man selv har sometimers, så har jeg dig. Yeah. Ja. Men det er sådan set kun det, jeg er i gang med, og så er jeg i tænkeboks med hensyn til trøjer. Jeg prøver hele tiden at lave alle mulige strikkeprøver. Det er faktisk det, jeg har brugt rigtig meget tid på de sidste par aftener. For at kan finde en strikfærdighed, der passer til nogle ting. Det er ligesom, det går ikke for godt for mig lige nu. Så hvornår jeg kommer i gang med nogle af dem, det ved jeg ikke. Nej. Fordi jeg må prøve lidt af hvert. Så har hun masser af tid til at lave den her, og så bliver vi alle sammen glade. Ja. Det kan være, i stedet for en strikkedate, vi ofte har, så må det hedde en journal date. Ja, og så skal du ikke lave noget, for du har lavet dit. Nej, men, der er stadigvæk noget, jeg mangler at skrive i. Jeg har jo ikke engang taget den med, sjovt nok. Nej. Men jeg er heldigvis god til at huske, at jeg overhovedet kan huske det, der hedder Bumblebee. Det fatter jeg heller ikke. Men det er fordi, det var et eller andet med noget binode. Nå, men så hang det bare fast. Ja. Jeg er da i hvert fald ikke god til at huske sometimers her. Jeg kan ikke huske, hvad der skete for 2 minutter siden. Nej. Men i hvert fald, så var det, vi havde for nu. Ja. Og vi er lidt i tænkeboksen om at lave noget adventskalender. Fordi vi vil jo gerne have fejret, at vi har fået 500 abonnenter. Ja, vi kommer over 500. Ja, vi vil gerne, 1000 tak skal I have. Vi vil gerne sige 1000 tak, fordi det er jo vanvittigt. Ja. Det er vildt fedt. Ja, skønt, at der er så mange, der overhovedet gider at se med her. 2 fjolle nordjyder, der bare sidder og snakker om deres nybegynderstrik. Nu kan vi vist heller ikke blive ved med at kalde os nybegynder. Nej, nu har vi vist kogt suppe på den. Men i hvert fald... Så vi bare strikker. Ja, vi viser, hvad vi strikker, og vi viser, når det går galt, og vi viser, når det går godt. Og det er bare skønt, at der er nogen, der har lyst til at se med, for ellers så vil vi jo heller ikke tid her at filme, og vi synes, det er skide hyggeligt. Og dejligt at kunne vise vores strik frem. Så det skal vi lige i tænkeboksen over, hvordan vi skal fejre. Og håber, der er nogen, der bare får et lille smil på læben indimellem. Ja, og lidt inspiration. Ja. Så det tror jeg ikke, der er andet end at sige tak for, I så med. Tak for i dag. Og tak for, I så med, ja. Og endelig abonner og like. Det betyder rigtig meget for os. Vi vil jo gerne nå så langt ud som muligt, som alle andre af vores kollegaer. Men tusind tak for i dag. Hej hej.